Velkommen til Tysk med Jakob. Vi skal i dag tale lidt om udsagnsord. Det er også det på tysk, der på tysk benævnes verben. Og vi skal tale om den slags udsagnsord på tysk, der benævnes regelmæssige verber. Det er den type af udsagnsord, der er nemmest for jer at bøje, og det er egentlig ganske lige til, når først lige vi kommer i gang. På dansk bøjes udsagnsordene på samme måde. Køber bøjes for eksempel på samme måde, uanset om det er jeg, der gør det, køber noget, om det er du, der køber noget, eller om det for eksempel er I, der køber noget. Men på tysk er det anderledes. På tysk skal vi holde øje med, hvilken person, der gør noget. Er det jeg, eller du, eller han, hun, den, eller det, der gør noget? Men vi skal også holde øje med, hvilket tal, der gør noget. Det vil sige, er det ental, jeg, du, han, hun, den, det, eller er det flertal, vi, I og de, som gør noget? Køber på tysk hedder kaufen. Kaufen er at-formen. Det vil sige det, vi også kalder infinitiven. Og når vi bruger kaufen sammen med jeg, du eller han, hun, den, det, så skal det bøjes tilsvarende. Jeg køber kommer på tysk til at hedde ich kaufe. Læg mærke til, at ordet her ender på et e, kaufe. Der skal altid være e i endelsen, når det er første person ental, det vil sige, når det er ich, som gør et eller andet. Ich kaufe. Når du gør et eller andet, så hedder det du kaufst. Du køber. Læg mærke til, ordet her ender på st. Anden person ental, når det er du, som gør noget, så skal det altid ende på st. Er, han, sie, hun, es, den eller det, kauft. Her igen skal vi lægge mærke til, at når det er tredje person ental, som gør noget, når det er han, hun, den eller det, det kunne være også herr Mogensen, eller det kunne være hunden, eller det kunne være huset, som gjorde et eller andet, jamen så skal der altid være et t i endelsen, når det er tredje person ental. Så ich, du, er, sie, es er ental, og de har hver nogle specifikke endelser, som du skal bruge. Kigger vi på flertalsformen, så hedder det wir kaufen. Når det er første person flertal, skal udsagnordet i reglen altid ende på en. Ihr kauft. Når det er anden person flertal, ihr, skal udsagnordet i reglen altid ende på t. Og den sidste, sie, læg mærke til, at sie her er stavet med stort s, og det betyder de i høflig tiltaleform, mens lille s her betyder de, som hvis man for eksempel taler om en hel klasse og siger, at de er rigtig søde. Tredje person, flertal, sie kaufen. Læg mærke til, at også her skal endelsen være en, når det er tredje person flertal. På tysk har man altså nogle forskellige endelser på udsagnordet, alt efter hvem det er, der gør det. Derfor kan vi prøve at køre et nyt udsagnsord igennem. Vi kan prøve at tage fat i høreren, som betyder at høre. Når vi kører den igennem, så kommer den til at se sådan her ud. Ich höre. Læg mærke til, at ordet ender på e, som det skal. Du hørst. Endelsen er st, som det skal, når det skal passe sammen med du. Er, sie, es, hørt. Læg mærke til endelsen af t, som det skal, når det skal passe sammen med tredje person ental. Wir hören. Endelsen af en. Ihr hört. Endelsen af t. Sie, høren. Endelsen af en. Et andet normalt hyppigt brugt udsagnsord på tysk er gehen, at gå.
proceduren er den samme. Ich gehe ender på e. Du gehst ender på st. Sie es geht ender på t. Wir gehen ender på en. Ihr geht ender på t. Sie gehen ender på en. Det er altså den måde, man bøjer regelmæssige udsagnsord. Og husk nu på, at når du slår ordet op i ordbogen, så vil du altid få infinitiven, det vil sige at-formen, præsenteret først. Og det er så den, du skal bøje, som vi lige har gjort lige her.